Hvordan er det at være lærer her på Hørsholm Lille Skole? Det er så dejligt. Det er så skønt at være lærer på Hørsholm Lille Skole. Hvordan er børnene? Børnene, de er søde og dygtige og flinke. Børnene, de er søde og dygtige og flinke. Og det er sejt at være oppe på ribberne.